Serveren vi spiller på er sponsoreret af Creepax Hosting på creepaxhosting.net. Goddag folkens, velkommen til. Jeg er Madde.dk, og i dag spiller vi The Land of Creepax. Det her, det er jo ikke der, hvor vi slap sidst, og det er fordi vi har siddet lidt på på serveren siden da. Som I kan høre, så sidder Kenneth der ved at sprænges med glæde, fordi det er ham, der har lavet det her sted, og han står lige der. Han sidder fabber, og Rasmus er også med, som sædvanligt er han i baggrunden. Liderlige dyr. Og som I kan se, så har vi jo lavet et kæmpe arbejde. Kenneth har lavet et kæmpe arbejde med at forlade det her hus. Og det er jo amazing. Det er virkelig, virkelig, virkelig flot, flot lavet. Og vi har fået skaffet nogle basic ressourcer og sådan noget. Og så, så har jeg været nede af mine. Og jeg har fundet ud af, at det sted, vi har valgt at lave vores hus, det er et lortested af mine. Der er ikke rigtig nok ressourcer til at kunne leve af. Altså, det kan vi godt, men det er ikke ligefrem gode ressourcer. Jeg har måttet låne Diamond Pickaxe'en af Rasmus. Det er en god dreng. Ja. Så. Men vi fortsætter. Jeg går ned i minen og fortsætter med at være liderligt dyr hernede, mens Kenneth han fortsætter med at være liderligt dyr oppe på landjorden, og så Rasmus han fortsætter med at være liderligt dyr i baggrunden. Din mic bugger lidt faktisk. Min? Ja, den bugger lidt. Hvordan bugger? Sådan en. Den forvrænger din stemme på en måde. Synes det er min mic? Den er. Det ved jeg ikke, det var bare mig, det der. Det kan da godt være, der er noget vej med min mic, det skal jeg lige have fundet ud af. Nej, jeg har ikke nogen problemer. Det kan bare være, det er Teamspeak, der lige fik det til at lagge lidt. Det kan være, ja. Jeg ved egentlig ikke, hvorfor jeg bliver... Jeg skal have fundet på en eller anden metode, hvad fanden vi skal gøre her med noget branch mining eventuelt, fordi at... Okay, jeg ser monsters i den her retning, så jeg begynder at grave den her vej, fordi jeg tror, der er en mineshaft et sted. Som I kan se, så har vi fået installeret kort. Og det har vi af den simple grund, at det var meget svært for mig at kende at finde hjem igen, fordi vi var lidt nogle tabere. Vi gider ikke lave vanillekort. Wow. Som rall igen, seriøst. Du skal have seriøst for at fælde et stort træ. Og så har vi også sat nogle nye plugins på. Vi har blandt andet fået noget, der hedder Tree Helper, Assist. Tror jeg det hedder. Tree Assist, det er sådan der. Som basically gør, at når vi hugger den nederste blok, så falder hele træet. Det er ligesom Tree Capitator, bare online. Og det er det plugin, som ikke kræver axen. Altså kræver mere axen. Det føles så på, som om du hugger en enkelt blok. Okay, der er mange monster her, jeg ved sgu altid ikke rigtig med tør at gå ind i den her mine. Bare skal man sige lige til, hvis du finder en dark oak. Sådan er miner, okay. Hvis nok til. Det vil blive bizarret, men klart. Alt dør bare lige nu. Alle, så først ryger jeg min pickaxe, så ryger jeg min skovl. Lava. Jeg lige realiseret, at jeg skal bruge en shit ton af, hvad hedder det, af greenstone. Måske skulle vi også renovere min bygning, tænker jeg på. Og guys, jeg har også slået min cheaters pack fra, nu tænker jeg nok, det var den nederen, det var altså en fed cheaters pack. Problemet var bare, at den fik mit spil til at lagge. Jeg kunne ikke rigtig køre med optimale FPS, plus... havde den tænkt sig at køre over den der. Gå væk. Hold. Den fik et spil til at lag, og så var der nogle problemer med world rendering, efter jeg opdaterede mit forge, så den, med Optifine, så den gik lidt i vasken, på en måde. Og det var jo altid lidt ærgerligt. Boom, det er 30. Ding. Og nu er det ikke fordi, nogen af os har en dårlig computer eller noget, men hold kæft, Shaders, det trækker altså også bare voldsomt. Shaders, det er et meget krævende, en meget krævende madame, hvis vi skal kalde det sådan. Var der ikke min her i nærheden? Er det ovenover mig? Så det er bare sådan, at jeg hugger igennem loftet. Og jeg hugger igennem loftet, så kommer der bare sådan en zombie falder ned på mig. Men jeg kan se, at der spawner nogle monstre heroppe. Der er alle i gang med at renovere vores bygning. Er det nat? Ja, det er. Shit. Madde, vi skal sove nu. Hold ikke. Okay, jeg har fundet min. Det er en ravine. Abandon mineshaft. Vi skal sove nu. Gay samfund længe leve. Wow, Madde, rolig nu. Så er det dag. Jeg lå ikke gang i min seng.
Det er hurtig sov. Det er en elixir. Jeg gav dig en elixir. Den kalder også, den kaldes også for roofies. Og jeg er som regel brugt til at, hvad hedder det, voldtage folk med. Åh her, jeg kan godt mærke min ryg, der er grullet afgrød op i den, da man sov på farmen. Det grød sådan en penis op igennem dig. Åh, gulrød. No. Lang, lang bog. You bastard. Jeg kan godt lige halvdelen af mit inventory, det er bare cobblestone. Det skal jeg også bruge, du kommer op. Hold nu kæft, det er lige gang med mine. Du må meget gerne komme ned og hjælpe mig, Kenneth. Okay, big boss. Det er mig, der har serveren. Ej, det er det faktisk ikke. Det er ikke engang mig, der ejer serveren. Teknisk set er det ikke engang din server. Det ved jeg godt. Teknisk set låner jeg serveren. Jeg har også godt til på det her. Fordi var det min, så skulle jeg i teorien betale skat af den. Kom her, K. Kom her, K. Eller havde var fået en spons. Var det ikke om at redesign vores lille minehus her? Var det sådan et rigtigt sponsorat, så havde jeg skulle betale skat af den. Seriøst, fuck, var der mange af de der lort emeralds der. Jeg ved det bare ikke mere, jeg har bare lyst til at redesign det hele nu. Kenny, du kan da bare bygge et hus med, så bruger jeg bare i det der. Hey, kom her. Kom her, gå. Væk med det, for. Skal vi gøre det sådan, Kenny? Kom, gå. Gå. Nej. Så tager du bare de ressourcer, du skal bruge, hvis det var. Nej, ved du hvad? Jeg har en meget, meget bedre idé. Jeg bygger et til hus til villagersne. Men I har jo ikke nogen. Nej, men det kan jeg godt vide, hvad det er. Oh shit! Åh, for helvede! Hvad har du fundet? En NPC. Har du fundet en NPC? Ja. Men det vi bor sammen, og det gør vi hele tiden. Færdig. Super. Okay, så. Den er ikke længere der. Den er ikke længere der. Den er herover. Mangler nogle videoer der, kan jeg godt se på. Jeg har også fundet en spider-spawner. Nej. Fuck, hvor OP. Jeg var så tæt på død lige der, at min testikler havde røget lige gennem halsen på mig. Kom, ko. Hold da kæft. Lille ko. Jeg skal også lave en stald med det, jeg har mega meget at lave. Gå nu væk. Det er fandme froderen. Det er en fanget creeper det der. En creeper der, den kunne ikke bevæge sig, fordi den var spanget. Eller spanget. Ja, det var spanget. Det var spanget. Det var spanget. Det var spanket. Det var spanget. Han var fandme bare spanket. Han fik bare hele duren. Hele duren. Hold op med bare den bare spanket. Oh my god. Hvor meget jeg mangler med stonebrick, det har jeg der. Jeg skal have det med det. Nej, min penis. Dumme dillerdreng. Åh, så var det ikke. Det kilder alle de forkerte steder. Det kilder alle de forkerte steder. Skeleton. Og den kan ikke ramme. Hold kæft for den ringe. Og der er en zombie, den kan heller ikke ramme. Den døde. Men den fanden skulle den ramme. Den er melee, den ramte ikke. Er du klar over, hvor dårlig den er? Det er sgu det time, hvor jeg blinder. Har du det nu? Hvor fanden kom den lige fra? Åh, der var den. Altså jeg tror det er. Jeg skal have noget glas også, mand. Jeg skal maske og glas. Jeg skal bare have glas ud over det hele. Jeg kan ikke leve uden glas. Hvad skal man gøre uden glas? Din dumme ko, kammer. Du skal tage et pænt til dyrene. Jamen så kan det være, at de aldrig kommer igen. Nej. Du går ikke ud. Se, den er lavet ved at flygte. Den havde dit sprogbrug. Den gik lige af Rasmus. Nej. Bliv. Det er din. Okay. Det der sidder vel lidt nederen. Så jeg har taget alt mit loot med hjem igen. Og nu er det sådan til at du også kan få dig en fuld armor, Kenneth. Og jeg har 8 emeralder, så vi kan trade med nogle klamme villagers.
Jamen dem skal vi have en masse jern, så vi skal have en masse tracks, så vi kan transportere dem. Skal vi have en, skal vi spise en forgiftet kartoffel? Det er ikke en heldig kartoffel, det er en giftig kartoffel. No! Jeg har en bakke. Gå nu væk, gå nu væk. Jeg hader køer, jeg hader køer, jeg hader køer. Hvad synes du om det, Matte? Det er faktisk meget fint. Men hvor fanden er du henne? Nå, huset! Nej. Redesignet. Du har simpelthen redesignet indgangen til minen. Ja. Hvis du vil, må du godt lave lille... Eller det kan jeg faktisk gå i gang med. Nej, hvad? Lave et chest room nede i nede i minen. Det kan jeg godt. Det vil jeg nemlig gerne lave, for jeg har ikke rigtig noget at lave. Jo, nej. Man kan stadigvæk skilt den på chest room. Det kan du selv lave. Fuck, du må koble dig. Ja. Hvad har vi i sidste episode her? Vi siger, at I alle sammen skal spille modded Minecraft. Det er langt bedre. Ej, det synes jeg ikke lige frem er så smart at sige. Cool. Når vi er så heldige at få sponsoreret denne guddommelige server, så synes jeg vi skal nyde den det. Den er så også guddommelig. Det er den virkelig, den er, det er faktisk en rigtig god server. Der har ikke været noget lag endnu. Vi har de plugins vi skal bruge, og stadigvæk lidt hukommelse tilbage på serveren, så der kan man sige, der er vi heldige. Altså det eneste lag vi har haft, det med plugins. Ja, det var sådan set plugins, når der fik det til at lag. Hvis man skal gå helt dybt. Seriøst, hvorfor kan vi... Altså, jeg skal have fundet mig en anden biome og slå mig ned i. Bare gider du ikke bo her mere? Jo, jeg lige huset, hurtigt hele huset op, og så flytter vi det et andet sted hen. Kan vi så ikke lige tage buildcraft på først? Buildcraft, nej. Jo, fordi så kan jeg kopiere hele huset. Det gider vi ikke, så bliver vi bare boende her, og så går jeg ud og leder efter noget andet, noget andet sted end mine. Nu har jeg jo lige... Jeg leder bare efter et andet sted end mine. Men Kenneth, vi kan ikke finde nogen diamanter dernede. Jeg har let tykt og tyndt igennem. Så går jeg ned, så finder jeg det hele. Så går jeg ned og finder en diamant på, i den her episode. Så fortsætter jeg med min her. Så skal vi skal sige sådan? Og så skal jeg fandme være ned. Har du så en iron pickaxe? Ja. Til jobbet. Fem var dumt, hvis du ikke havde. Det er faktisk sjovt, jeg har ikke lavet en lydtest til den her video nu, men jeg tror lyden er okay. Så altså, dumper jeg lige alt mit byggegejl ind. Altså har I nogen problemer med lyden lige nu? Nej. Det er godt nok så. Endelig ikke. Endelig not. Jo. You det will need fuck to do. Kenneth, jeg tænkte også på, om vi skulle optage lidt farming i aften, hvis vi kunne nå det. Ja. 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 Bare jeg kan køre en anden hollænder, så er jeg glad. I en anden hollænder? Den der MyTask, den virker ikke på min tastatur, den kører så fucking langsomt. Jamen så skal jeg nok kyst, så får du lov at køre og tømme mig. Den er så... Vi har også en Ford, du kan få lov at køre i. Ford? Og jeg rettede lige op på den bummer, der er gamer i lavet. Nej, gamer, vi laver aldrig bummer. Det var en stor bummer, de lavede. Vi laver... Men jeg har rettet op på den. Vi chiller bare. De banker direkte ind i hinanden. Så de sad, vi var bogstaveligt talt sammen i en klump af en majetærsker og to små traktorer. Det måtte jeg lige rette ud igen. Ej, du joined dog. Nu synes jeg ikke lige. Ja, okay, det er rigtigt. Det var ret hyggeligt. Det var ret hyggeligt. Der kommer lige stand og hyggeligt. Åh, det var godt lige. Det er faktisk lidt dumt, at vi har lavet det her på den her server, når det er, at vi er nået så langt, og så på en måde... Altså, har I noget, vi kan lave på serveren, sådan ud over det her? Ja. Yeah. En stald. Jamen altså, jeg mener noget, et eller andet, som gør, at serveren vil blive fortsat værd at spille på. Man kan sige, samle ressourcer, det er jo noget, man kan gøre i de første par episoder. Og siden vi er nået så langt her, så er det jo lidt nederen for viewersen at se med. Når vi ikke har rigtig har noget, så er det lige før, vi skal genstarte Let's Play'en. Det ville være dumt. Fordi vi har ikke engang... Det er fjerde episode, det her. Vi er allerede OP. Så skal vi da sætte det til hardcore mode. Men hvordan fungerer det multiplayer? Så vil det bare blive svært at et monster.
fordi hardcore mode, det er jo... Jamen, så der har du, der har du et liv. Jamen, så banner serveren der bare. Jamen, det jeg mente, det var, at vi bare satte difficultyen helt op til hard. Jamen, det spiller jeg sgu da med som standard, er det ikke på der? Nej, det er på normal, tror jeg. Var det set difficulty hard? Det gør altså ikke. Monsterne skal en lille smule mere, de spawner med ind i Arthus. En chunk. Mining, hallelujah, it's rain. It's raining coal. Hey, hey, hey. It's raining coal. It's raining coal. Og det er lige to sek, jeg skal lige ud. Jamen, vi kunne sådan set godt udfolde noget potentiale i det her, fordi hvis jeg tænker, jeg kunne godt tænke mig at bygge et eller andet op i det bjerg der. Fordi medmindre vi begynder at bygge noget andet, Kenneth, så, altså, så har vi ikke rigtig noget at lave her på serveren. Nej, det er jo derfor, jeg hælder en lille bitte smule til moddet. Men som sagt, så kan vi jo ikke få fat i en moddet server. Nej, så derfor der bliver vi nødt til at nyde den her. Vi bliver nødt til at finde på det hele, mand. Vi bliver nødt til at lave alt. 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 Vi laver et helt rum fyldt med en tank table. Vi skal lave det hele. Alt. Den er ikke længere. Overhovedet ikke. Hvis I viewers har en god idé til, hvad vi kunne lave med den her let's play nede i beskrivelsen, så ville det jo faktisk være rigtig, rigtig, rigtig godt. Jeg tror også bare, det var dumt, at vi gav os selv, eller vi gav os selv så meget tid til at lave alt det der shit der. De creepers der, de går nok ret nødvendigt, synes jeg. Ja. Ved I, hvad jeg i teorien synes, vi skulle gøre? Nope. Nu ved jeg godt, I nok tænker, ej absurd, hvad snakker du om, din sindssyge galning? Vi skal lige sove. Først og fremmest. For man tager bedste beslutninger, når man har sovet. Okay. Jamen jeg kan ikke sove, jeg er nede af mig, når vi skal nå at finde jer. Det jeg tænker, vi gør, det er, nu har vi jo bygget huset. Det er jo godt nok. Så har vi shelter, og vi har et sted at sove. Så tænker jeg, nu har vi også anlagt farm og sådan noget, så tænker jeg, at vi tager alt, hvad vi har i chest, vi har inventory, armor, torches, alt ud med lortet. Mette. Vi smider det i en pøl af lava. Mette. Alt det vi har i vores inventory, alt det vi har. Nå, nej, okay, så gør vi det lige nu. Smider lige lava. Ja, så hugger jeg dierne spæfter. Så det skal mig ned for evigt, Mette. Ja. Mette, jeg har fået en dia. Hva? Mette har en tårte, har han jo i dag. Hvor er du henne? Hernede, kom ned i min. Mette! Gå derind! Fucking hell, man. Ses. Oh my god, du glemte en diamond. Hva? Jeg har din diamond. Jeg har nok til en pickaxe. Mm. Må jeg lave en økse ud af det? Må jeg lave en økse? Eller skal vi have to? Jeg laver to svær ud af dem, så får du et af dem. Sjov nok. Yeah. Men, hvorfor gør vi nu det her? Fordi nu snakker vi om det der med, at vi skal til at smide det hele ud. Nej, så OP er vi ikke nu. Det er vi ærligt talt, jo. Hvorfor skal vi smide det ud? Fordi at nu kan man jo sige, nu har vi jo bygget huset. Men sådan noget som ressourcesamling og sådan noget, det fik vi jo aldrig rigtig sådan optaget. Så laver vi en krig. En krig? Mod hvad? En krig. Så laver vi nogle... Kan vi ikke bare lave en mini PvP arena? Det går meget til at tage lang tid at lave. Nej, det gør sgu ikke. Men hvem skal så kæmpe? Os tre? Ja. Mod hinanden? I'm going to assassinate you. Kan du ikke lige komme med et mad med det? Hvad er gutter, mand? Hvorfor skal den creeper springe? Den sprang noget af farmen i stykker. Hvad? Ja. Er du drunk? Bare en lille smule. Altså, jeg er drunk.
Hvad er det, jeg har brug for lidt mad? Skynd dig ned. To sek. Jeg mangler selvfølgelig to hegn, som den sprængte væk. Kan du komme med dine luder? Kom så. Kom så, Mulle. Mulle. Kom så, krib. Ej, tænd det. Kom så, kriber, Bassen. Kom så, kriber. Kom så. Ja, kom så. Ja, kom så. Ej, det var godt. Ja, det var godt. Hey, det er som i morgen, det er fange luder. Attack speed OP. Nu ved jeg godt, at du ikke vil åbne zonen indtil videre, men du kunne jo på et tidspunkt sætte den sådan offentlig. Og så flere kommer joinet. Så skal jeg spørge serverejeren, om vi eventuelt kunne få den opgraderet til flere spillere. Det er så rigtigt. Fordi på nuværende tidspunkt tror jeg ikke, at en 20 slot server med den her mængde, det vil kunne gå. Slet ikke. Mængde. Er ramt eller hvad? Nej, men generelt bare, jo, men også ramt, men jeg tænker bare, så tænker jeg, at vi skulle have opgraderet til nogle flere. Nu ved jeg ikke, hvor mange kunne spille på dem, så du har jo sikkert 30-40 views. Som kommer ind og spiller på den. Nej, men det er ikke sikkert, alle kunne spille på den, måske 10, måske. Men 10, så skal vi også bare lave et spawn og sådan noget, det. Jo, hvis jeg siger heller ikke endnu på et tidspunkt. Og med tidspunkt. Der er faktisk gået 20 minutter, vi skal sådan set til at stoppe episoden. Jamen Matti, så slutter vi den her ned og kommer ned med noget mad. Der er et dotcam heroppe, så udforsker vi den næste episode. Jeg skal lige have... Jeg har stadig fået med skærm på. Jeg synes at heller ikke, vi er OP. Vi er ikke engang de armer endnu, Matti. Nej, men det behøver man altså heller ikke have for at være OP. Okay, så er det forstået lidt princippet i Minecraft. Bygge en by, eller sådan noget. Med at bygge huset, så bygge videre. Det er faktisk rigtigt. Ja. Vi kunne bygge en by. Vi bygger en by. Fuck nu det. Vi bygger en by. Jeg kan lave en hel med dine by. Ja, så kan jeg få lov til at mere armor. ja. Jeg gør lige hurtigt sådan her. Jeg har nemlig noget vigtigt, jeg skal lave til os to. Diamond in the sky. Diamond in the sky. We like diamonds in the sky. Det kunne faktisk være rimelig OP. Nu er jeg godt nok ikke ligefrem mest færdig til at bygge. Men vi kan da altid godt forsøge. Jamen sådan. Vi har da gjort mit forsøg der. Det begynder faktisk godt, når vi har lavet nogle bygge. Når vi har lavet nogle vægge og sådan noget. Så begynder det blive godt. Åh, den kaffe den er kold. Øder, hvor er du hen, Kenneth? Nede ved det samme gang, som jeg viste dig. Fismeister. Men så stopper vi episoden hernede. Og så fortsætter vi igen næste gang. Nej, løb hegn. Okay, det lyder kraftigt med dumt, det der. Du skal vej der endnu, ja. Jeg har slet ikke en dus. Jeg har på ingen måde en dus, mand. Det er, jeg vidste. Der er altid en ekstra blok diamond et eller andet sted. Så er to, så skal du altid grave til begge sider. Jo, jeg ja, må jeg godt få lidt mad? Ja. Og værsgo. Så må du gerne få mit aflagt, værsgo. Det har jeg altid ikke lyst til. Behold det. Nej, Madde, kom lige tilbage. Jeg skal lige vise dig noget mere. Er det mere diamond? Eller var det bare for at få mig til at løbe igennem sværet, så jeg kunne samle det op? Nej, se. Men det er den mine, jeg har fundet. Sikker? Tror jeg da. Skal vi prøve at gå det op? Det gør vi i næste episode, Kenneth. Nu har vi gået 4 minutter over, hvad vi burde have gjort. Ja, det var også det, jeg mente. Tusind tak, fordi I har set med, folkens. Jeg håber, I har nydt den her episode lige så meget, som vi har nydt at lave den. Hvis I har et eller andet på hjertet, så skriv det ned i beskrivelsen, eventuelt nogle idéer til, hvad vi kunne fortsætte med at lave til den her Minecraft Let's Play, så det ikke bliver kedeligt for jer, og det ikke bliver kedeligt for os at lave. I hvert fald indtil næste gang, så håber jeg i nyt episode. Det er Rasmus, Kenneth og Mette, og vi ses. Adjø.